seksuel vejledning, jeg nogensinde har fået af min far. Det var da jeg var 12 år gammel, og jeg kan lige så tydeligt huske, jeg var ude med ham og køre ejle ude på marken. Det er grisetis, som man bruger som gødning ude på marken. I må google det, jeg kan ikke forklare det for jer byfolk. I må google det, grisetis, som man bruger som gødning. Og så på et tidspunkt, så siger han, Jan, kom lige herover en gang. Og så kunne jeg på en eller anden måde godt mærke, at nu skulle vi have den der far-søn-samtale. Og så kom jeg over til ham, og så siger han, Jan, du ved godt, at Jørgen over for Slankegården, ham og Kirsten ud fra Lyngården, de har rent og pjattet noget rundt over. Og nu viser det sig, at Jørgen, han er kommet til at gøre Kirsten gravid. Nu bliver han nok aldrig smed. Husk at komme noget på, og lad os komme hjem og få kastreret de grise. Det var det. Det var det eneste, jeg nogensinde hørte i den retning. Det var det eneste.